Gramsespektrum. Velkommen til Gramsespektrum. Vi stiller straks om til vores nye erhvervsmagasin, Forretningen Danmark. Velkommen til Forretningen Danmark. Programmet, der går tæt på landets små og mellemstore virksomheder. Jeg befinder mig i dag på en lemmingefarm i Gug, lidt uden for Aalborg, og det er i sandhed et imponerende syn, der kommer ind i møde, når man bevæger sig ind i avlshallen, hvor jeg står lige nu. Rummet her er vel på en 200 kvadratmeter, og på hele det store gulvareal vimser i tusindvis af små lemminger rundt mellem hinanden. Over i den anden ende af avlshallen er der en dør ind til kontoret, hvor jeg nu skal over og mødes med Lemmingefarmens direktør, Orla Jensen. Orla startede farmen her i 1992, og på bare 5 år er det lykkedes ham at skabe en forretning med et imponerende overskud. Det er det, vi skal snakke lidt med Orla om nu. Goddag, Orla. Dag og velkommen. Tak skal du have. Prøv at høre, jeg bliver lige nødt til at tage skoene af her, fordi de blev helt grisede, altså. Ja, det er også lidt min fejl. Jeg skulle nok have sagt til dig, at du skulle tage dem af allerede, inden du kom ind i aftalen, fordi jeg vil nødig have, at folk de slæber alt muligt skidt med ind til mine små puttemus, derinde det kalder jeg lemmingerne. Du ved, de er som en slags børn for mig, altså. Det er deres søde små øjne, deres bløde pelse. Og... Ja. Men hvad er det egentlig, du har under skoene? Det ser sgu lidt... Ser det makabert lidt underligt ud, synes jeg? Det jeg har under skoene, det er... Jeg ved ikke, det er vist bare noget... Det er noget... Det er hundelort. Det ligner det ikke, men det ligner også, som der er noget blod nedenunder. Jamen, altså, det er fordi... det ved jeg ikke. Måske den... Altså, hunden har nok haft mavesår eller noget, ikke? Mm, ja. Og så... Altså, han lavede blod bag. Altså, død. Ikke? Jo, det kunne godt se sådan ud, men altså, undskyld mig, men det, jeg undrer mig bare helt vildt over, så er der også noget, der ligner pels. Ja, jamen, du ved, altså, det er, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Altså, jo, altså, hunde, de spiser jo så meget pels. Det gør de jo. Altså, i dag, nu om stunder, spiser hunde jo meget pels, ikke? Altså, det kan slet ikke få nok af det. De, altså, det er bare sådan, pels, ikke? Ja, det gør de godt nok. Det hele startede vel dengang Frolic lancerede de der hundekiks med pelssmag. Jo, ja, det tror jeg godt man kan sige. Det var der, hvad skal man sige, revolutionen ligesom startede, ikke? Ja. Siden da så der har alt hundemad ligesom smagt af pels. Ja, men der har alt hundemad haft pelssmag. Ja. Og de der hundebøffer Frolic lavede med pelssmag. Ja, de var virkelig gode. Det var det faktisk. Prøv at høre, jeg har faktisk et par hundebøffer i fryseren herude. Hvad siger du til, at vi fyrer op under en pande, får sådan en lille bid mad, så har jeg et par flasker vin, vi kan åbne, og så kan vi lave en lille ting ud af det, du vil. Jeg er ikke sikker på, at jeg er helt med. Hvad? Altså, lave en lille ting ud af det. En lille ting, hvad mener du? Altså, hvordan kan man lave en lille ting med vin og hundebøffer? Jamen altså, hvis vi nu blander vin og hundebøfferne, så kan vi måske lave en lille ting. For eksempel bygge en havenisse. Hvad er sådan noget? Sådan noget kødkunst. Kødkunst? Ja. Altså, det kan jeg slet ikke forholde mig til, det du siger. Hvorfor ikke? Altså, kan du ikke det, når noget bare er så absurd, du ved, du bare har lyst til at løbe skrigende bort? Ej, men så længe man vedligeholder alle fire, så tænder jeg lige en sild i numsen. Du lytter stadig til Soulteamen. De næste 3,5 minutter skal vi tilbringe i selskab med det nye danske R&B-håb, Jaril. Her er det hans nyeste single, Svært at elske dig. Hallo, det er Jaril. Hej, det er mig. Hej, søde. Er det ikke lidt sent, du ringer? Jo, men... Hvad? Er der noget, du vil sige til mig? Men... Skat. Du ved. Du kan fortælle mig alt. Ja. Der er så mange ting, jeg godt vil fortælle dig. Jeg er helt alene. I min
ting. Og min kæreste er ikke hjemme. Og her for et kvarters tid siden, der var jeg ude at lave pølser. Nå, men hvornår kommer din kæreste hjem? Først på onsdag. Du har troet, de hører mig. De pøller alle af. Ja. Skat, men der lugtede af svovl i hele lejligheden. Det var en flyder. Det betød, at jeg spiste masser af fibre. Det er da meget godt, ikke, skat? Kommer du ikke at besøge mig? Skat. Det er svært at elske dig, men jeg prøver at forstå. De ting du siger til mig, men det handler mest om pølser. Jeg er evig med tog. Jeg elsker tog. Jeg er evig med tog. Det var alt fra Gramsespektrum for i dag. Vi ses igen i næste uge.